den kultur, der var på din skole, din kammertype og sådan noget. Og det fik du, og det har været svært. Det har været svært, ikke? Men nu har jeg været så stærk i går, at du har kraftigt nej, fandme nej dog. Fordi jeg ikke er, nu skal det være anderledes, ikke? Så det er noget handling, der er lavet om. Det er noget adfærd, og det er svært. Men det er det, der skaber noget forskel. Nej, det var der, det billede skulle have passet sammen til. Man skal være grim for at komme til at se godt ud. Så det er det der med, og det kunne jeg jo godt se, da I var nede at træne i går, at vi skulle gå til makronerne. Det er jo dejligt. Så det var derfor, jeg tog det her billede af, hvor I var allermest grimme. Og så muskler, det er altså vores venner. Det var dengang, jeg lavede den der krop i top. Så ham der, det var ham selv, der sagde, at han ville det. Det var ham, der var fotografen. Han var skiskæg. Han ville lige have et billede sammen med ham. Det var ham, der lavede filmen og klippede den sammen. Så de er vant til at lave sådan nogle musikvideoer, så han blev nogle skæge, fantastiske unge fyre. Så musler. Use it or lose it. Og nu vil jeg... Den her... Nu er det den sidste gang, det bliver sagt. På den her bootcamp. Den der trekant der. Sidste gang. Men jeg vil starte med den, der bliver sluttet af med. Jeg omformulerer lidt den der vilje til vedholdenhed. Hvis vi skal have større muskler, for det skal gå ind lidt og dreje sig om i store træk, så er der noget med at blive tynd også. Den har jeg pillet ud. Det synes jeg, vi skal, for det kan vi også snakke lang tid om. Altså, hvordan vi får fedtprocenten ned. Men hvad skal der til? Større muskler. Der skal en del træning til, og jeg synes, den der nu er min trekant ser jo anderledes ud, men det er stadigvæk lige vigtigt. 33% af ernæring. Og så skal vi hjem og sove. Så træning, det vi gør der stimulerer vi muskler. Der bliver vi noget af. Hvad vokser vi af? Det gør vi af det, vi spiser. Hvornår vokser vi? Det gør vi, når vi sover. Så det var sidste gang, det blev sagt. Så det er det, der skal til. Men man skal blive ved. Det er jo ikke nok bare lige at gøre det. Nu her og de næste 2 måneder. Altså, det tager fandme lang tid, alt det her. Så vedholdenhed. Der er 3 nøgleord, som i en helt anden sammenhæng. Det er sådan noget for Daniel i forhold til det, du læser til. Jeg hørte Lars Larsen her. Det var sådan her, hvor jeg var ved at begynde at prøve at få pustet lidt mere gang i Be Strong. Så hørte jeg lige, de havde sådan et interview med, han sagde i hans bil, Dyne Larsen, ikke? Så spurgte de, om man kunne give 3 gode råd til iværksættere, hvad de skulle tænke på. Ja, der er tre vigtige elementer. Marketing, marketing, marketing. Og han har jo i hvert fald gjort et eller andet rigtigt for at få hans butikker til at vokse. Det kan man ikke fornægte ham. Og hvad det her angår, så vil jeg så sige, det er vedholdenhed, vedholdenhed og vedholdenhed. Og de andre ting er også. Den her, synes jeg, den er sjov. Nu er vi inde på hormoner i går, du er også med, Anna. Det var dig, der inviterede mig med til ham, Chris McDonald's foredrag. Anna, hvis I ikke har set ham, så han er skæg. Han er skæger egentlig, end man tror, man får en masse sådan, viden, men det hænger fast, det der, jeg fik. Så jeg lavede lige nogle noter derfra, så det er ikke noget, jeg selv har fundet på. Men han snakkede også om testosteron. Altså, de første 8 uger, der er vi alle sammen piger, når vi ligger inde i mausen. Og så det har vi været lidt inde på. Kvinder, de har kun en intim del til testosteron i forhold til mænd. Det, jeg har taget med, er, at han havde nogle meget sjove nogle. Jeg vil slet ikke prøve på at bare komme i nærheden af det, for han sprang rundt på scenen og op i loftet, og det var pisse skæg. Så jeg tager lidt af de der mere forskningsting. Igen noget med 2 grupper mænd, hvor man kastrerede den ene gruppe mænd. Altså kemisk kastreret, der var ikke noget saks og noget. Og hvor lang tid var det? Over 8 uger. Og den anden, de troede, de blev kastreret, så der var ikke nogen, altså placeboeffekten. I ved godt, når man laver en test, så giver man dem 2 piller, og den ene er bare kaldtablet, den anden er en rigtig tablet. Og dem, der var kastreret, det er jo sådan lidt at gøre med, hvad det der testosteron egentlig gør. Det
De tog 2 kilo fedt på og mistede 300 gram muskelmasse. De trænede også, de her fyre her. Jo, ikke? Jo, det var det. Placebo-gruppen, de byggede 1,5 til 4 kilo muskler. Det var nogen, der ikke var vant til at træne med, og det var ikke så meget på. Så det der testosteron, det er... Vi er lidt heldigere også mænd her, hvis der er sådan, man gerne har større muskler i hvert fald. Og så var det der med, du også var lidt inde på det der med overvægtige mænd. Altså der findes en signifikant reduktion af testosteronproduktion, når I bliver for fede. Ikke? Så det er virkelig, når I skider går ind og bliver for fede, det vil jeg gerne anbefale. Den er sgu også, det var også bare lige lidt for sjov der. Men det er mit budskab med den her, det er egentlig, at der er nogle ting her i verden, her i livet, vi har noget indflydelse på. Vi har ingen indflydelse på DNA'et, altså det er vores forældre, der har givet os. Ja, her, hun sagde godt nok, at vi skulle vælge de rigtige forældre. Så skal vi have, når jeg er færdig, ham der kan skrue tiden tilbage. Så det kan vi nok ikke. Så er der miljøet, altså de omgivelser og den luft, vi trækker ind og forurener. Det har vi sgu heller ingen indflydelse på. Men vi har 100% indflydelse på det mad, vi spiser. Det er vi så heldige, vi har. Vi har råd til, og vi er ikke i et land, hvor der er sådan, at... Og så kan jeg være med at tænke på landmanden, bundemanden. Hvad er han interesseret i, når han producerer grisebasser, eller kvæg til at spise, eller kyllinger for den sags skyld? Det vokser hurtigt som muligt. Ja. Hvad er det, han sælger? Kød. Hvad? Ja, men han får også han får ikke så meget, hvis der er for meget fedt på det. Så det er muskelvæv, det er det her muskler, han sælger, og så knogler selvfølgelig, men det er, hvor hurtigt det kan vokse, det der. Og det eneste, han gør, han kan ikke rigtig få dem til den der første der hedder træning der, det duer ikke rigtigt, men han tager dem selvfølgelig, når de så har potentiale til at vokse, fordi de er babyer, så vokser de. Og det, han sørger for, det er, at de får præcis det, de skal have at spise. Det er nøje mål at afveje. Det er det eneste, han gør, så får de lov til at sove lige så meget, de har lyst til. Og det går sgu ret godt. Det er helt vildt, når nogen lige vokser. Så du bestemmer selv, om du, hvis du spiser en ordentlig mage og vil se godt ud, eller du vil spise en pizza, så kan du blive en tung i røven. Nice. Ja, det er jo sådan lidt kort omkring træning. Ja, så den tager vi lige så. Vi har jo også meget ind omkring træning i går. Og jeg vil jo, altså det handler sgu om at udfordre sig selv, og der var også de ting, vi gjorde ved os, altså det der med intensiteten, altså arbejde per tid, altså vi snakkede lidt om det i går, der, hvis man nu tager bænkpres, hvis man nu kan løfte 80 kilo 10 gange, ikke? Det er 800 kilo, det tager cirka 30-40 sekunder sådan set. Hvis du så går over og tager noget cableflies, hvad kan man så, hvis man kan løfte 80 kilo 10 gange, hvad kan man så tage der? 30 kilo i hver hånd? 5 kilo. Ja, mere kan man ikke i hvert fald. Og så ved jeg godt, dem der, dem skal man lige divulere med 2 i fleste af de tal der, for der er en talje på. Så hvis vi nu ser 40 kilo, og det er trods alt kun det halve, ikke? Så den mængde arbejde, det er kun det halve. Og hvis vi, og der må du korrigere mig, hvis det ikke er arbejde. Man kan lave, hvad skal det, en arbejde, hvis vi nu kalder det. Altså det kunne være en vats eller et eller andet, ikke? Men man kan lave en, så vi har 100 til rådighed. Så hvis så den kan kun lave, vi kan bare sige, at den kan løfte 1 gram. Det er nok lettere. Den kan løfte 1 gram. Så hvis vi laver noget, hvor vi løfter 800 kilo på 30 sekunder, så har vi flere muskler involveret. Så stimulerer vi flere muskler på den samme tid. Så det er egentlig ret let at forstå, synes jeg, at hvis vi de der